Eksempler på forhold mellem Lasse, far og Pelle. Altså Lasse, han vil rigtig gerne gøre alt for Pelle. Til hans fødselsdag, så giver han ham også en lille kniv, som Pelle er mega sådan taknemmelig for, og faren bliver ved med at sige, at det er jo bare sådan en fattiggave. Men altså, Lasse vil gerne have, at Pelle føler sig tryg, fordi at han ved også godt, at de ikke har ret mange penge, men han vil gøre alt for, at Pelle har det godt, og for at han ligesom ikke mærker så meget på det, selvom at det ved han godt, at han gør. Men for eksempel, da Pelle så bliver pisket der på gården, der siger Lasse også, at han skal nok slå ham ihjel, og det lover han faktisk Pelle, at han vil gøre. For ligesom at Pelle kan føle sig tryg, og da Pelle så rodet ud i noget lort ved at have slået præstesønnen, der støtter hans far ham også rigtig, rigtig meget, og de går også op til ham der, Kongstrup, for ligesom at han skal blive på gården, men ja, alt i alt så passer Lasse rigtig meget på ham, men Pelle han passer også rigtig meget på Lasse, for eksempel da han er i den der periode der, hvor Lasse begynder at drikke sig rigtig fuld, og han står med det der ræb der, for at han ligesom vil hænge, så det kommer Pelle også tager fra ham, fordi at han holder over af sin far. Men ja, der er det lidt Pelle, der er den der voksne, selvstændige, der ligesom tager sig af sin far, selvom det burde være omvendt.